Ej, endnu en af de her. Eller kom lige i bygning. Eller hvad? Be the hunter. What? Ja, okay. Ikke gør det, ikke skyde ball. Den har jeg ikke forventet. Okay, ja. Mando's Bounty, som er en nyt game mode, der er kommet. Ja, ja, ja. Og så er der, det ved vi godt, det er hvad der er i shoppen. Og der kom to nye exotic våben, hvilket er lidt spændende. De her exotic våben her, jeg ved ikke præcis, hvad de gør. Jeg går ud fra den her, den. Altså, det er sådan en chok, lige en bandagebazooka, men med choksplasses. Så jeg går ud fra, den fungerer ligesom en bandagebazooka, både for at den skyder choksplasses, og så recharger den. Er mit bud. Jeg ved det ikke. Og så fylder nok to slots, ligesom bandagebazookaen gør. Den her, den first quad launcher. Skyder den bare flere skud på en? Jeg ved ikke, hvad den gør, faktisk. Jeg kan være, den skyder to gange. Det er for... I don't know. Det finder man nok ud af. Og så skulle der være noget med en P90, der var kommet. Jeg ved ikke. Den er ikke her, men det havde jeg læst eller med. Hvad er det her? De her, som så popper frem, fordi at de har ændret noget med, at man ikke kan have sort på sort og hvid på hvid. Fordi det var for OP, så derfor kan man... Ja, man kan refund dem, hvis man vil det. Jeg beholder dem bare. Jeg kommer nok til at bruge dem igen på et eller andet tidspunkt. Welcome to the... Nej, havde jeg ikke fået den. Jamen, det har jeg jo fået. Nej, okay, jeg har ikke fået V-boksen faktisk. Så, tak. Men vi skal vinde og prøve nogle af de her nye ting. Se, hvad der sker. Så må du det her game mode, det må vi lige prøve en anden dag, tænker jeg. Er det også? Ja, okay, det må jeg lige kigge på. Det kan godt være, det bliver noget af det. Det ved jeg ikke. Det finder jeg nok ud af. Men lad os komme i gang. Nå, vi starter lige ud med noget solo, tænker jeg. Så må vi se, om folk er friske senere, eller hvordan der var ledes. Men, det jeg har fundet frem til... Den der P90, den er lidt videre omkring. Jeg ved ikke, om det er en ting, eller om det er bare noget, der nogen, der skrev. Det kan også godt være. Men, kortet, det ser anderledes ud. Det har fået en meget mærkelig farve. Det kan jeg ikke lide. Den der bandage-ting, som ikke er en bandage-ting, som er en sløb-ting, den skulle blive solgt af Remedy, som hende er på nu faktisk. Som kan være der, og hun kan være i Craggy i hernede eller andet sted. Og den anden kaboom-kaboom-ting der, den skulle blive solgt af Fishsticks, og han kan være i Coral Castle og også i Craggy. Så jeg tror, at den er Craggy, der må være større chance på, at vi får en af de der ting. Så der kommer et nyt POI her, det vi også lige skal kigge på et eller andet tidspunkt. Nu prøver vi lige at lande her først. Så jeg vil lige prøve, et eller andet i hvert fald. Nu må vi se, om det stadig er på tilbud. Det ved jeg ikke engang, om det er. Det håber jeg lidt, fordi... Ja, det var lidt dyrt før. Ja, det her Remedy kan være. Ikke det der hus, men det der. Det er han. Fuck! Okay, det er ikke så godt. Men så kan være, at personen køber den. 600. Køb! Og så går jeg ud fra, at den bare... Okay, så kan jeg teste den lige nu. Men jeg går ud fra, at den... Kæft, den er lort lute for, ikke? At den så bare skyder de der... Shocksplashes, og den så har 5. Vi prøver at skyde en. Jeg ved ikke, om den så healer 20, ligesom en shocksplash gør. Det går lidt ud fra. Det virker måske lidt strong. Mange mat har du heller ikke. Oh, tak. Og man har købt den. Okay. Så ved jeg ikke, hvad den koster. Det er lidt... Ja, men nu har vi den her også, som... Skal vi lige prøve at skyde med den? I skud. Ja, så skyder den 2, og som så... I fortsætter bare derudad. Okay, super. Den skyder... Okay, det giver god mening, at den skyder 2 gange. Den skyder... Skyder ikke meget på bygninger. Nå, den skyder 2 på 1 skud. Okay, den bruger på 1 rocket på at skyde 2. Meget det var han, og for skrevet min shotgun ikke mere. Derfor jeg havde attack. Sådan der. Okay, så den skyder 2 skud, men det tæller kun for 1 rocket. Og okay, så er det faktisk ikke så galt, at den kun skyder 42. Okay, ja, for sådan, jeg kan ligge også nær nu, tænker jeg mig. Se. Okay, 15. På bilen af. Wait. Og der. Okay, så den healer 15 som bandage, men den kan også heal skjold. Okay, det er ikke dumt, Lad mig mere! Hvad fanden?
Oh fuck. Jamen, det kunne det gå rigtig. Cantina. Og kantine. Jeg ved ikke, hvad man siger det. Jo, kantine. Det? Det er da fancy ud her. Men der er jo ikke noget specielt her. I guess. Og så har de fjernet den bygning herovre. Hmm. Jeg kan så bruge min rock, så jeg vil gerne lige gemme den lidt. Fordi de, ja, de skader ikke så meget på bygninger, virker det til. Hvilket det er jo nok meget rart faktisk at spille imod. Wait, det var en af no... Nå, det var med sådan en... Nej, det var ikke engang med den der... Han no-scope en derovre fra ham der. Gamer, okay. 42! En gang mere. Jeg vil lige have med den her. Ud fra, at han ikke har flere match tilbage. Det havde han ikke. Rockets, nu har et skud tilbage den her. Jeg brugte alt for mange der jo. Så skyd da. Tak. Rockets. Meget lidt, men han har rockets. Fuck, jeg fik chok. Jeg vidste godt, at jeg ville skyde, men jeg fik stadig chok. Og det er ham der, der har der er ham der no-scope om den anden før. Jeg har ikke lyst til, at skal vi no-scope ham. Der var fandme langt. Altså, det tager vi da med. Det gør vi da. Første game. Begge nye items. Et win. To lamaer. Ikke så mange kills. Det tror jeg fik 4 eller sådan noget. Nej, jeg ved ikke. 7? Nå, okay, jeg fik mere end det. Okay. Det er jo ikke. Det er jo, altså. Det bliver ikke meget bedre end det. Altså, det er lige før, vi slutter videoen her. Nej, det gør vi ikke. Men altså. Holy shit. What a start. Hvor er han da? Han er på en ny sted. Det... Får jeg fedt lige at have vist. Det giver faktisk mening, at han så faktisk har et PY. Mega PY, men det er jo et sted, han kan være. Lige dø. Fuck, hvor meget liv. Tak. Okay. Så han kan spawn heroppe nu. Eller, jeg ved ikke, om det er 100% chance, eller hvordan det fungerer. Men vi må i hvert fald se dem op. Det giver mening, hvis det er. Hvad fanden? Det kan jeg da også godt gøre, det. Hvad den hedder? Jeg kan lige længe den op. Ah, det kan jeg ikke. Hvis man nu heller en blot skid, kan man ned. Man kan ikke smadre ham. Hvem er det der? Ikke skin der i spillet. Det er sådan en blanding af ham der med de tre fingre. Og The Visitor eller sådan noget. Eller så er det et eller andet fra Star Wars, som jeg ikke lige ved hvad er. Nu er Saki klar, så nu ellers har vi hovedet på en dø. Kom. Nak mig. Jeg kan ikke nå at skubbe den her. Jeg stabber ham. Den, det går galt. Det går galt. Okay, den skader ikke så meget. Perfekt. Den lame. Næh. Det er sgu da en fin start. Ui, han er her også. Remy, de er begge to. De er begge to. Det ved ikke, om man kan. Jo. Okay, den er OP, den her, så. Let's go. Okay, den er ret strong. Men det koster 600, ikke? Jo, og så recharge den. Men den, altså, slurps fungerer ligesom bandagen gjorde, så det er 15, ikke 20, men... Jeg ved ikke. Hvorfor er det, at min NPC er så retarderet? Din er fulgt med herude. Endnu sidder fast, tror jeg. Der er jo en eller anden dum bygning. Jamen, det tror jeg da. Ja. Rider han. Nej, han støtdykker. Ej, for helvede, mate. Fair nok. Det gider han ikke. Jamen, de må komme på et tidspunkt, så jo. Vi kan vel heal dem, hvis det går helt galt. Jeg spillede et solo game før. Der var der også to lama her på Cracky. Og de var begge to spawnet. Det er kæmpe déjà vu.
Gik det godt? Jeg vandt. Så altså... Okay. Det kunne jo godt... altså, hvis det er rigtigt déjà vu, så, så vinder vi jo her. Han er lov ham, jeg kan ikke ramme ham. Der er også en anden, der står og skyder på os. Okay. Jeg tror noget... Du kommer over hos mig. Jeg prøver lige på min der. Løfter de her. Så. Lige for at være sikker, for der kommer hold mere, der begynder at push. Og vi skal jo okay langt endnu. Ja, er det blevet speedet der? Der er vi smarte. Ja, det er vi. Hvad med vores... de er begge to døde, vores... ja, det er træls. Det går, vi skulle kigge på zonen, inden vi hyrede dem. Nå. Cracked igen. Det var sådan en TB-ting. Ja, han er cracked igen. Knocked. Au. Det gjorde ondt, det der. Død. Er det medkit? Langt, kan man ikke fyre med den her? Kan man ramme dernede? Jeg har ikke en chance af det. Det er vel ligesom en quad launcher. Holy launcher. Shit. Okay, hvor den fyrer bare op i luften. Det kan man godt. Det er sådan lidt RPG-agtigt. Ah, okay. Gold Trooper, low, meget low. Gold Trooperen, han er ved træet nu. Han død, Gold Trooperen. Anonymous. En headshot. 50. Den bagerste. Han er fandt ned. Han er knocked. Auchi. Yep, han er død. det er lidt voldsomt, som skyder to af gangen, synes jeg. Men... Ja, men der er sådan en delay på den anden eller sådan noget, så man... Det er ret... Man registrerer ikke rigtig meget, man rammer ved den, synes jeg. Ej, jeg henter lige de her fisk. Lad os se, hvad der er. Jeg tog lige en ting. Wow. Det er bare, hvis du lige have noget... Der er nogle floppers. Oh, okay, oh my fucking god. Okay, der er muligvis simpelthen en controller op. Den del, så er han bare meget heldig. Oh, yep. Han kommer ned ud med mig. Okay, den anden er edit her. Backen er en, han er... Ej, jeg ramte den 140. Men han får den her nu. Dang it! Cafeteria, jeg tror det hedder noget med. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Oj, der er competition til Pandekagemanden. Så vil jeg hellere ind og besøge Pandekagemanden. Lad os sige det. Ja, der er altså også Team Pandekage all day. Det er fedt, at man ikke angrebet, når man skal ind og er med dig. Se, der går der nok en fejl. Nej, han nåede at få mig op. What the... Okay. Hvad er det for et ekstra gun, han har? Stopper han også det? Nej. Den. Holy shit! Okay, well, det er en e-blaster. Den gør det ondt. Yep. Ja, den har han altid haft. Oh. Han har aldrig droppet den. Let's game. Jeg tæller aldrig været på den før. Nej, man lærer ham at kende. Du søger fanden, kan man. Hey. Get sniped. Det gør det, hans ven. Gamle ting bliver nailed hernede. Ja, vi skulle da nok ikke mere, jo. Få en der. Der er så nydelig her. Det var ved sander. Det er så forvirret, for man rammer dem altid hvid, når det er under sander. Kan ikke, man. Du skal rykke den nu, ellers dør du. Jamen, for, altså... Vil du leve, mate? Jeg tror, jeg kan gide. Altså, der kunne de godt lige blive programmeret lidt bedre til at løbe væk fra zonen. Der er nogen, der har bygget en base op på det nye, der. Fragger den ene. En meget low, den ene. I har den der quad launcher. Den er meget low. Han kommer selvfølgelig bare ind igen. Okay, det var ham. Nice. Holy shit, hvor den kommer igennem der. Du smadrer den væk, der. Okay, jeg har rundt. Oh, eller... oh shit. Han sprækker sig selv i luften. Han glitchede bare ind igennem min væg. Jeg hoppede ind igen. Her. No balls. Det får du ikke lov til. Nej, det var også som han får. Nej. Det var seriøst. Ej, det var virkelig, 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 virkelig tæt på. Det er endnu et item, som bare er, altså, en lang brugdistand væk fra ja, action, ikke? Ja, det eneste, der er sådan, bare nogenlunde centralt, det er vel egentlig den der. Den er så bare ikke særlig god. Nej, nu skal du lige... Ja, eller okay, men... Ja, undskyld. Men den kunne godt være bedre og mere interessant at spille med. Nå, jeg er våbnet. Ja, det, ja. Det er håbløst. Ja. Ja, Panikam... Nej, nej, nej. Nej, nej, han er dejlig. Jeg siger bare, det er våben, han går rundt med, det lort. Men...
havde jeg ikke lige mæt. Fucking Jesus! Skyt, skyt! What the fuck? Jeg er ikke engang i nærheden af at synge, hvad sker der? Oh, nej, jeg mister en til. Nej, nah, hun har masser af liv, masser af liv, masser af liv. Man kan tjekke, hvor meget liv hun har med den her, det er faktisk smart. Jamen, du skal jo crouch nu. Du skal jo... Åh, oh, der er også nogen, der går hernede. Yeah. Prøv lige at komme ind i fulden. Hvad er ind i fulden. Der er mange her, hvad fanden er det for en fest? Ja, vi går lige lidt ind her. God idé. Skal jo komme forbi. Nå, han er raid. Han skal bare have dig. Ramt 60. Yep. Go. Ej, jeg vil gerne tage lige ovenpå. Ja. Oh my fucking god. Det er godt rigtig akavet det her. Ej, jo guys, lad være. Lad min ven være. Ja. Der er healing derinde, men... Øh. Gå væk, der er ingen, der kan lide jer. Oh my god. De var det, jeg ville kalde sådan pænt irriterende. Pua. Kom ind. Det er dårligt. Sæt ovenpå. Boom. Nej, ikke rigtigt. Hvor er han der? Jeg havde den væg der, what? Det er lige ikke ondt. Ej, det var... Det var skuffet, synes jeg, følte jeg. Ja, hvad kan jeg snakke? Nå. Er den blevet købt? Ja, nu har jeg bare. Oh. Det er den nu. Wow. Og helt upgrade dem. Åh, oh. Det gør jeg mening. Oh. Han står og skulle danse hernede nu. For at lave bøffer. Det er nice. Ramte en 100. Nok en. Nice. Obi. Ramte 100. Hvordan rammer jeg 100 herfra? Ja, jeg skal lige for det der. Okay. Dør bare. Ja. Han lød. Han hoppede bare ud over. Han var død af det der, hvis det var alligevel. Au. Det var lidt mig. Der er to der. Ja, der er tre ånd. Skal grave sig ned lige til. Ja, det er det, jeg tænker. Hvor er der en på mig? Hvor fanden? Hvor fanden kom han fra? The Goomix. Yep. Det. Hvor er den? En led. Flere lyder. Oj, jeg ramte 100. Jeg har ikke nogen mats. Jeg har lidt. Hvis jeg kommer til at give dem, så kan jeg... Åh, han spiller med boxen her. Jeg prøver det for big. Ja. Jeg prøver bare det i shockwave. Nej, det kan jeg ikke nå. Nope. What? Han skulle bare ind ham der. Hvorfor er det alle bare vil ind? Ramt 30 kun. 116. I begge to love. Med ham den ene ovenover, han læser mig. Skal du komme ind i bygningen måske? Skal prøve. Ja. 111, hvor meget liv har ham der. Ja. En chok. Et chok. Ja, et chok, han skulle tilbage. Knocket den. Ingen. Jeg kan så ikke gøre mere. Han er cracked. Okay, han er 1 HP. Rush Lord, jeg ved ikke, om det er mere end en. Yep. One man. Nej, det var en. Nej, den anden er her. Hallo. I hønk. Yep. Han havde noget. Ja. Ja, okay, skide godt. Jeg synes også, at jeg gav ham meget damage. Så kan du yeet det op og så heal folk. Det er smart. Holy shit, intact. Ja. Det tror jeg, de bliver rigtig glade for. Op for videre. Jeg ved, om man kan heal folk med den der, så. Minus. Så bruger noget healing. Ja, her. Tak, Blasius. Der er nogen, der sidder lige her. Yep. Sniger med vand i en busk. Same. Hvor var det med shit? Oh, det er for vildt, at jeg bliver opdaget nogle andre. De gav sig væk. Fuck, el. En af K derovre. Men en er mega low. En der lige over os. Ramte en. Ramte en to gange med... Der, han ramte to gange med den der. Han er meget low. Skal lige... Og jeg fik et chok, fordi han skød med den der samtidig med. Nu er vi i zonen nu. Zonen. Jeg ramte 60. Er nok. What? Hold da kæft, der tror jeg, jeg skal have til. Hold. Ja. Det er sådan nogle vandballoner, man skyder med eller sådan noget. Er det? Har du flere skud? Nope. Wow. En paintballpistol. Det ligner de der ting, man kan kaste med i de der creative ting.
I den ind i Party Royale, eller hvad? Mhm. Ja, okay. Den er ret strong, for den regen er faktisk ret hurtig. Ja, jeg tror, den er langt bedre end den der. Den er ikke lige så flashy eller fancy eller sådan noget, men sindssygt, der er healing. Ja.